Denne øvelse er rigtig god at starte med. Læg dig på maven og hold ved kanten af bassinet. Hænderne kan du bruge til at tælle lige så langsomt. Denne øvelse kan også laves på en kajak eller en badebro. Kom stille og roligt op igen, når du er færdig med øvelsen.